Hej gutter. En lille forberedelse til dagens Pink Floyd session. Pink Floyd er ikke avanceret musik, men de er enormt gode til at få det til at lyde som mere, end det egentlig er. Og det er ikke særlig komplekst, det er ret enkelt det hele. Men det de er gode til, det er effekter. Så for eksempel i en sang som Another Brick in the Wall, sådan lyder den nogenlunde, men uden effekt lyder den sådan her. Det lyder ikke dårligt, men det er bare meget federe med den her delay-effekt. Og det er sådan en lille fætter her, der laver lyden. Så den klikker man på med foden, og så har man delay, som er. Der er ekko på, så det gentager sig selv. Uden effekt. Så lyder det sådan her. Lad os tale lidt mere om den sang, for den har faktisk en rigtig fed solo, hvor han gør nogle, altså det er egentlig bare en sådan pentatoneskala, som er blues-skala. Som er børnelærdom for de fleste guitarister. Det han gør et par gange, det er, at han laver de her bends. Grundlæggende, hvor tager tonen og hiver den op. En tone. Men det han gør den her. Eksemplet er så får jeg nok to toner. Hvilket er lidt usædvanligt og lyder skide godt. Der kom den igen. Men der ligger to bends i den. Så han faktisk bøjer. Jeg tror han har sådan en tremolo bar, sådan en wiu. Og det har jeg ikke på den her guitar. Og det er kan godt være teknisk lidt svært at ramme sådan de rigtige toner i bendsene, fordi får man bare en 10 millimeter skævt, så lyder det temmelig dårligt. Men det er en fed solo.